Jamen, det, jeg ved ikke, hvordan fanden det startede. Altså, jeg har skrevet hele mit liv, som mange komponister vel har. Og så var der på et tidspunkt, hvor jeg stoppede, fordi jeg studerede noget andet. Og jeg ved sgu ikke, om jeg har noget begavet at sige om det. Hvad er det startet? Nu stiller jeg spørgejørn igen. Hvad var spørgsmålet? Jeg hader jo det der udtryk performativt, altså fordi at jeg tænker det ikke på den måde. Altså grunden til at komme ind på at skrive den musik, som for eksempel det her stykke her, vi har filmet, det er jo nogle helt andre veje. Altså det kom af, at jeg ved ikke hvorfor, jeg stillede nogle spørgsmål omkring, hvad jeg syntes musik egentlig var, og jeg tænkte bare på om musik i sin grundessens var lyd. Og der tror jeg bare, at jeg kom frem til på min egen pseudo-filosofiske måde, at det kunne det ikke være, fordi at grundessensen i musik, det måtte være bevægelse. Altså sådan helt banalt, at for at der kommer en lyd, så bliver det nødt til at være en friktion, så bliver det nødt til at være en bevægelse. Og så tror jeg, at det kunne være interessant, at ligesom slette resultatet. Ligesom slette det resultat, der normalt kommer ud, og så egentlig bare dyrke den bevægelse, sådan ligesom, der ligesom var det grundvilkåret i musik. Og så kom det hen på en hel masse ting i det med bevægelse, hvor jeg tænkte, hvad hvis formatet er anderledes, hvis man siger, at musik ikke er at lytte eller høresansen, men ligesom er måske følesansen, ikke, eller lugtesansen, eller de andre sanser. Hvis man ligesom bare ændrer formatet, kan man sige. Det er sådan egentlig meget banalt og enkelt trick, kan man sige, at ligesom bare overføre de der auditive parametre til nogle andre sanser. Jeg tænker meget det, jeg laver som en slags middelaldermusik faktisk, altså som noget uhørt primitivt, eller som sådan et C-dur præludium om igen. Altså jeg når aldrig længere end de der, jeg når måske til fugaen på et tidspunkt, men jeg tænker det meget som sådan middelalderlig musik i den forstand, at jeg tager nogle enormt enkle, firkantede parametre, som så bliver levende. Fordi hvis man, at det er i det element, som det er i det visuelle og det, i følesansen og sådan nogle ting. Fordi hvis man oversatte det til auditiv musik, ikke, så ville det blive det mest røvsyge musik. Altså det ville blive så banalt. Så ville det virkelig blive børnehavemusik. Men fordi at det er et andet parameter, som vi har et andet forhold til. Jeg vil ikke sige, at vi ikke er lige så sanselige øvede. Det synes jeg også, vi er i det visuelle. Men vi forholder os bare til det, vi ser på en anden måde. Og til struktur, ikke mindst. Det forholder vi os visuelt anderledes til. Når det er i bevægelse, vel at mærke. Og så kan jeg huske,
det var det også, vi ville have ændret. At når det var langt slet, så brugte vi... ja, præcis sådan der, ikke? Ja, det er godt. Og så, det ved jeg ikke, om jeg mener det bare, jeg vil gerne have lidt mere sådan, substans i den der cirkel på rygsøjlen. Så jeg tænker det... Jamen det, der får mig i gang med at skrive et værk, det er oftest den utopiske idé. Den tænder mig ret meget. Jeg tror generelt, i modsætning til mange af mine kolleger, så har jeg en stor, tænder det mig meget med et stort åbne rum. I forhold til, at jeg ved, der er mange, der er ligesom, og det har jeg også til del selv, men at man ligesom tænder på at få nogle meget specifikke, enkle regler. Og jeg synes, det er vidunderligt, at jeg tænkte på, at man kan gøre alt. For det var virkelig det, når jeg, da jeg hørte, begyndte at høre ny kompositionsmusik, så tænkte jeg ikke så meget på det, lyttede jeg ikke så meget til den musik, der var. Jeg tænkte bare, hold kæft, man kan gøre, her kan man gøre alt. Altså hele universet kan bruges her, ikke? Og det er udgangspunktet, ikke? Jeg plejer sådan at inddele de der, ligesom en komponists skrivefase eller arbejdsfase i tre dele. Der er ligesom den første, der er ligesom den der, fantasten, der ligesesom er helt abstrakt, ikke, som tænker, jeg kunne gøre alt muligt, ikke, altså jeg går ud, går en tur og tænker vilde idéer om alt, ikke, fuldstændig abstrakt. Og så kommer der en fase, hvor en eller anden form for idé skal konkretiseres, hvor man bliver en kontormedarbejder på eller sådan en eller anden kontormus, der sidder foran sin computer eller ved sit skrivebord og skal lave den måske lidt absurd kontorarbejde. hvor det skal konkretiseres. Og så er der den sidste fase, der er ligesom den fabriksmedarbejderen, der ligesom skal samarbejde med en musiker, eller skal indøve noget, eller et eller andet, hvor det bliver sådan konkret på en anden måde, ikke? Hvor man skal samarbejde, og man skal få tingene til at lykkes. Og det er sådan nogle ret sjove faser, fordi man får ikke rigtig lov til bare at være fantasten. Man får ikke bare lov til at bare være kontormusen eller fabriksarbejder, men man bliver nødt til at være mange forskellige personer, være helt konkret og være helt idiotisk vild i hovedet, og så, ja, så det hele er blandet sammen, og det synes jeg, det er ret sjovt. Jeg tror, at det jeg laver, tænker jeg som udgangspunkt i musik i kraft af, at jeg bruger det musikalske ligesom håndværk i noder og sådan ting. Men det er meget vigtigt, for mig at pointere, at jeg ved ikke, hvad det er. Altså, og jeg ved heller ikke, om jeg synes, det er godt. Det, der er med noder, det er, at de er vidunderligt præcise, og det er en meget, meget enkel måde ligesom at formidle noget på, hvis man forstår sproget. Altså. Og det er ligesom den måde, jeg elsker at arbejde med det på, fordi at jeg har ikke en, jeg vil ikke sige, at jeg har en aversion over for det performative, det frie performative, det har jeg overhovedet ikke. Men jeg elsker det der med, at tingene er tænkt igennem, og det er ligesom detaljeorienteret. Og det er der, hvor et partitur er ret skønt, fordi at det har ligesom en fuldstændig konkret forhold til musikken. At man kan gå ned og sige, der, og det her, det skal vi gøre bedre, og det her skal vi, det skal være mere stramt, og det her skal være kraftigere, og voldsommere. Og så synes jeg, det er sjovt. Også at lige nu sidder jeg og skriver på noget, hvor jeg ligesom har de der, arbejder med de der fem nodelinjer, hvad de betyder, de der fem nodelinjer, hvis de, altså i forhold til ambitus og altså tonehøjde og sådan noget, hvis det betyder noget andet end tonehøjde, hvis det betyder temperatursvingninger for eksempel, ikke? Og den måde at ligesom have en skrift, der lige pludselig betyder noget andet. Et alfabet, som alle kender, men der lige pludselig betyder noget andet, fordi vi siger, at det betyder noget andet. Cirkel, så er du tilbage. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og så bid. 2, 3. Og... Inger. Ja. Om det er kunst, eller det ikke er kunst. Det er jo ret ligegyldigt. Men jeg ser egentlig
heller ikke det, jeg laver som kunst, var det. Jeg ser det som noget, som hvis det skulle idealiseres på nogen måde, så skulle det være som brugskunst. At det var noget, som havde en funktion. At det var, nu kalder jeg jo også de der stykker for behandlinger, for eksempel. Så måske er jeg kendt forceret, men det forstod jeg på den måde, at det gerne skulle have en eller anden form for indflydelse på de mennesker, der laver det også. Og både som et visuelt og et fysisk, en fysisk oplevelse. Jeg interesserer mig meget for det, i hvert fald det ikonografiske, i den forstand, at det er noget unaturligt kunstigt. Det kunstige interesserer mig for. At sætte tingene op på en måde, som ikke ville forekomme i virkeligheden, men er en form for koncentrat af virkeligheden. Og så er der jo det der med, hvis man ser på ens situationer, så er det jo altid en enormt dårlig dramatiker, der har forvaltet ens liv, synes man, ikke? Fordi man siger altid, nu burde de der credits komme, de der rulletekster, kom nu ned for helvede, de kommer ikke. Og så skal man jo ud og skide, eller et eller andet, og så vågner man op med tømmermænd og siger, åh, fuck, sagde jeg virkelig det? Og alle de der ting, ikke? Lortet fortsætter, ikke? Så det er en af de der virkelig store, det der dejlige ved at skrive et stykke musik, det er, at man kan slutte noget. Det er faktisk det dejligste, der findes, det er at se de der dobbeltstreger, som man gør i et partitur og sige, hold så kæft, ikke? Så er det slut. Ikke? Fordi så kan man kontrollere virkeligheden, man kan starte et liv, og man kan slutte det. Og det er enormt taknemmeligt.